Alle de grønne arealer med plæner kunne lige så godt have et æbletræ stående. Eller nogle frugtbuske, eller nogle hindbær til fornøjelse for dem, der går forbi, når de er modne. Det værste gave er det sviner. Det synes vi ikke. Men vil du være sikker på, at der er nogen, der gerne vil gå ud og feje? Nej, det er der ikke. Vi går hjem. Kom. Yeah. Listen as the morning breeze caresses your presence. For behind these winds there are subtle energies. The angels walk amongst these trees, these hills and valleys. So have respect for these mountains, please. We are children of Jah light. We are children of Jah truth. In the shifting of... tilbage. Selvom man ikke lige bruger det område, det går hen på nu, så kom endelig med alle mulige idéer på med dem, fordi at, ja, vi skal jo have, vi skal have det grønt, så vi skal jo bare komme med nogle idéer. Og så Sabine skriver ned, så I kan gå hen til Sabine. Og det er jeg helt enig med dig, og jeg har en forslag. Og det skal kommunen kigge på. Morten Kabel, du har lovet, at du vil passe på miljø. Hvad med Kastellet? Det er et godt område for at plante en masse frugttræer. Vi må starte et samarbejde med de involverede parter. Yes. Give respect where respect